Overenskomstforhandlingerne på det private arbejdsmarked startede onsdag den 6. januar. HK Privat var mødt op ved Industriens Hus på Rådhuspladsen for at byde forhandlerne velkommen. Vi er her, fordi at vi skal sætte forhandlingerne i gang på CU Industriområdet med Dansk Industri. Og det er vigtigt, at vi er her og markerer, at vi vil altså have afviklet den diskriminerende 50%-regel. Og det er der ingen, der skal være i tvivl om, vi mener. Derfor er vi her, og vi laver vores slagsang, og vi går ud fra, at alle de kan høre, at det her det er 100% diskriminerende.